Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder her ved overlockeren, og vi har lige for nylig vist en video på den her fine lille bluse, hvor vi lavede rullesømme med konverter. Og det væltede frem med spørgsmål, hvad er en konverter? Så det skal vi lige kigge lidt nærmere på i dag. Hvor sidder den konverter på overlockeren, og hvad er det egentlig, den gør? Her sidder jeg med en helt almindelig firetrådet overlock. Og når vi syr i sådan noget meget elastisk stof, noget der virkelig kan strække ud, så føler jeg nogle gange, at den samling af over- og undergriber, der ligger her på toppen, at den ligesom bremser elasticiteten, så man sådan kan mærke, at den holder igen. Jeg kan ikke få lov til at strække stoffet fuldstændig ud her. Og den kan vi simpelthen undgå, den samling her mellem over- og undergriber, ved at bruge konverteren. Egentlig er det overgriberen, som jo er den, der kigger her op over stingpladen. Det er den, der ikke skal være trådet. Og jeg tror, I kender det, når den ikke er trådet. Hvad er det så, der sker? Jeg låner lige kniv her, sådan her. Så nu har jeg taget tråden ud af overgriberen. Og så prøver vi lige at sy. Åh nej, jeg kan se det allerede. Det kender I vist alle sammen, at der kommer bare ingen syning, når ikke der er tråd i overgriberen. Så derfor så skal vi have den lille konverter monteret. Konverteren sidder altså her på overgriberen. Jeg sidder her på en FAF Hobbylock 2,5, og her er den fastmonteret. Det er lidt forskelligt fra overlocker til overlocker, om man har den lille konverter liggende løs, enten siddende i låget eller i sin tilbehørsæske. Men på langt de fleste overlocker i dag, der sidder den monteret her på overgriberen. Og den skal jeg så have vippet ned, så den lille tap her går ind i øjet. Og det gør den fra bagsiden af. Så jeg vipper denne her ned, bum, så den lige klikker ind. Og nu kan overgriberen ikke se, at den ikke har nogen tråd i. Det er mit svar på det her. Så nu kan den altså godt sy, selvom der ikke er tråd i overgriberen, når konverteren er slået til. Konverteren er på FAF 2,5, markeret med den lille stjerne her. Så de sømme, der viser den røde stjerne her, der er konverteren aktiv, så der er den slået til. Det er lige en enkel måde at se, hvornår man skal bruge konverteren. Og det er også igen lidt forskelligt fra maskine til maskine, hvordan det bliver vist. Og udover at kan se, hvor konverteren er i brug, så kan jeg også se, hvilken søm jeg skal bruge. Her er det søm G, hvor jeg har to nåletråde og en undergribertråde, og så konverteren på. Så jeg sætter den lige om på G. Så er vi klar til at prøve at sy nu, hvor konverteren er monteret. Og jeg har stillet sømmevælgeren om på G her på Hobbylock 2,5. Og det vil sige, at det vi nu ser på oversiden her, nu det er den gule tråd, som jo er undergriberen, som kommer om på forsiden. Og nu får vi en meget fin søm til det her super elastiske stof. Så nu har vi en søm, hvor undergriberen ligger på retsiden og på vrangsiden. Og vi har en søm, der fuldstændig følger stoffets fulde bevægelse. Jeg kan simpelthen ikke strække den i stykker. Jeg mærker ikke den der begrænsning, der er, når vi har over- og undergriber, der mødes heroppe på toppen. Der bremser den simpelthen tråden her. Hvis jeg trækker mere, så springer jeg trådene. Så det er fordelen ved konverteren. Det er, at det giver den der meget mere elastiske søm til de her super strækbare. Det kan være badedragtstoffer, det er viskose jerseyer, hvor vi skal have nogle lange sømme, der ikke må holde igen, eller sy løbetøj for eksempel, hvor der skal være fuld elasticitet på sømmene. Så det er det, konverteren gør. Den blænder simpelthen overgriberne af,
så undergribertråden ligger på begge sider. Og det er så det, vi udnytter, når vi gerne vil have en rullesøm, som er pæn fra begge sider. Denne her lille fjolleflæse her, der skulle den her flerfarvetråd gerne kunne ses ind imellem på begge sider. Og derfor har jeg også brugt konverteren der. Så lad os lige prøve at stille om til en rullesøm, hvor vi, eller en kantsøm, vil jeg sige. Det her skal ikke være en rullesøm, hvor vi har en sjov tråd i undergriberen. Så skal vi prøve at lave en kantlok, eller en rullesøm kunne det også være. Jeg har skiftet undergribertråden ud med sådan en bulky lok her. Og så har jeg taget min højre nål af, og så har jeg stillet overlockeren stadigvæk på G. Her har vi en tråd i den venstre nål, og ikke nogen i den højre nål. Vi har konverteren på, og vi har så bulky locken herude i undergriberen. Og det kunne være for eksempel en kant. Nu er det her sådan en lidt fin uldvare. Vi får en flot, kraftig kant. Og selvfølgelig en sjov effekt med bulkitråden her. Og det kunne være sådan en kant, hvis det her var en sjalskrave, og den skulle bukkes ud på retsiden, jamen så har vi den samme effekt på begge sider, fordi vi har konverteren på. Så undergriberen altså er i spil på begge sider. Det giver nogle fantastisk fine effekter. Det her er en kantlok. Det, der laver den om til en rullesøm, det vil være, at jeg lige trækker den lille stingtunge hen på R, og så vil den rulle stoffet. Det er selvfølgelig ikke velegnet her i det tykke stof, men det kunne være i de tyndere ting, at man bruger det som en rullesøm. Så vores lille gode ven her, som fortæller overgriberen, at nu er der ikke nogen tråd i, ved at den blænder øjet af, den giver altså nogle fantastiske muligheder, både til nogle super elastiske, praktiske sømme, og til nogle rigtig flotte kanter. Så simpelthen i gang med at bruge konverteren, det giver bare endnu flere muligheder med din overlocker. God fornøjelse.